Luk øjnene. Forestil dig, at du er tilbage i 1960. Du ved det ikke, men du er på vej ind til et historisk vendepunkt. Sharpeville-massakren, 21. marts. En dag, ingen nogensinde vil glemme. Heller ikke dig. Du ved, I kæmper sammen, og de har din ryg. Men alligevel føler du dig alene. Helt alene. Du skal kæmpe nu, og det er dig, som skal gøre en forskel. Du er villig til at ofre alt. For friheden og fremtiden. Passet ligger i lommen, ligesom alle andres. Venter på den sidste tid. Om lidt er den kun æske. Dit hjerte banker. Frygten vokser. Håndfladerne er svedige. I går i samlet flok. I nærmer jer. Kampgejsten stiger. Folk råber. I er klar til at kæmpe for retfærdighed.